Velkommen. Mit navn er Niels Tovgaard. I dag skal vi bruge Vikingen. Vi skal bruge Vikingen til at finde de bedste børser, altså de børser, der har udviklet sig bedst i det sidste stykke tid. Til det skal vi bruge analytikeren. Den har vi heroppe. Jeg trykker på analytikeren, og inde i analytikeren skal vi vælge en model, der kan bruges til det. Den model, vi skal bruge, er kursgrafen, og vi skal have indstillet, hvordan den skal køre i forbindelse med analysen. Man skal sørge for at vælge samlingstabel, og den rigtige objektgruppe skal vælges. Der skal man vælge den, der indeholder samtlige børser. Det er den, der hedder X-indeks. Vælger vi her. Og vi trykker OK. Jeg skal også ind og indstille, hvordan det skal køre. For eksempel tidshorisont, så jeg trykker Ctrl Aktiver. Så får jeg min vindue her, hvor jeg kan stille analyseperioden. Fra og med, og her står så 1980, så langt vil jeg ikke gå tilbage. Jeg ønsker at se, hvordan er udviklingen sket fra 1.1.2014 og til dags dato. Jeg trykker OK, og jeg sikrer mig, at der er sat flueben ud for OMX Copenhagen 20 som relativ objekt. Det er altså i forhold til OMX Copenhagen 20, vi sammenligner de andre børser. Vi kunne, hvis vi ville, her vælge en anden børs og sammenligne i forhold til den, men nu sammenligner vi i forhold til København. De andre indstillinger her betyder ikke noget for den her øvelse. Jeg trykker OK og lader Vikingen arbejde. Vikingen finder hurtigt udviklingen inden for de forskellige børser og giver os nu en samlingstabel, som er sorteret alfabetisk. Tabellen består af en række kolonner. Den vigtige kolonne her er relativ objekt. Og nu vil vi gerne have den sorteret, således at den bedste børs kommer øverst. Det gør vi ved at dobbeltklikke. Sådan. Så ser vi, at OMX Copenhagen 20 har fået et 0. Det er jo fordi, vi har valgt den som den børs, der skal sammenlignes i forhold til. Og så kan vi se, at jo længere vi går ned, jo dårligere har børserne udviklet sig. Det fremgår heraf, at fra 1. januar 2014 til dags dato, den 9. marts, ja, der er danske aktier, de der har udviklet sig bedst i hele verden. De russiske aktier ligger 26% efter, for eksempel. Tak for i dag. Held og lykke.